Altså med dig resten af eftermiddagen, og lige om et øjeblik med et par af gutterne bag Viborgs største biltræf. Det hedder arrangementet, som altså finder sted på lørdag. Og hvad det så den nærmere går ud på, ja, det kan du altså høre mere om lige om et øjeblik, for der også er Medina på Radio Viborg. Sommerstudiet, og det har jeg af Christian, som er formand, og Morten, som er næstformand i det, der hedder Race Team Viborg. Velkommen til jer, drenge. Jo, tak. Og jer for at snakke nærmere om et arrangement, som finder sted på lørdag, og som i al beskedenhed her kalder for Viborgs største biltræf. Ja. Det kunne hedde et eller andet fancy på engelsk med flammer og alt sådan noget, men hvorfor ikke holde det til det, der er Viborgs største biltræf? Lige præcis. Ja. Ja, vi havde også mange navne ind over, vil jeg sige. Vi havde også snakket om Viborg Bilfestival og det videre. Det kan være, at det kommer et andet navn til næste år. Det må vi se til, hvor stor en succes det bliver. Nu prøver vi med VSB-træf i år i hvert fald. Ja. Og det er altså på lørdag, det foregår ude ved Howdy Audi og JP Group ude på Julemagervej, skal man den vej ind derude. Ja. Og hvis nu jeg umiddelbart sådan, uden at vide alt for meget om arrangementer endnu, sådan Christian tænker, altså man skal være sådan lidt bilnørd. Er det så rigtigt, for at synes, det her er et arrangement for en? Eller er det sådan lidt bredere end det? Jeg synes ikke, man behøver at være bilentusiast, men man kan sige, at det hjælper selvfølgelig en lille smule, fordi der kommer mange rigtig flotte biler, og specielle biler, man ikke har set før. Men vi har prøvet at lave konceptet efter, at det er for hele familien. Der kommer jo både det ene og det andet ud med hoppeborg og RC-biler og det ene og det andet. Så hele familien kan komme derud og få en pølse og et brød, og et øltelt har vi også og sådan noget. Så jeg synes, det er for hele familien, og det er det koncept, vi har prøvet at gå ud fra, at alle er velkommen derude, hvor de kommer både gamle og nye biler, så det er jo alle generationer, der kan komme igennem der, synes jeg. Okay. Morten, altså, handler det om at vise fede biler frem, eller handler det om, at man kan komme ud og hvis man skal have nyt grej til sin bil, eller hvad er det egentlig, det går ud på? Det er jo en kombination af det hele, fordi at vi har en butik, der holder åben derude i samarbejde med Howdy Audi, som sælger biludstyr til biler. Så du kan komme og hente det, du mangler, men du kan også komme og se idéer til din bil, du kan komme og se, hvad de andre bygger. Og der er jo, altså det er jo ikke bare en aldersgruppe fra 20 til 25 år. Det er jo helt til, altså fra børn til ældre, ikke også? Altså, bremsbilen kommer også derud og kører en tur derude, ikke også? Så der er lidt for enhver smag derude. Det er ikke bare nye biler af plastik, det hele. Nej, okay. Så jeg behøver ikke at være sådan en 22-årig gut, der godt kan lide at ligge og makke med min bil, og i øvrigt har en Golf. Jeg kan godt være en familiefar, lad os nu bare tage udgangspunkt i min eget med en sølvfarvet Opel Astra stationcar, og stadigvæk være noget til mig derude. Du skal helt sikkert være velkommen, det er klart. Ja. Men møder ikke mange fordomme, når man laver et arrangement som det her? Møder man ikke mange fordomme om, at det er sådan nogle Brian-typer? Jo, det gør vi jo. Men omvendt synes jeg også, at vi er blevet rigtig godt modtaget af det. Ja. Vi vil sige, at vi er blevet mere positivt overrasket, end vi regnede med, i forbindelse med, at vi skulle ud og finde hjælp til det her arrangement. Ja. Så er vi blevet taget rigtig godt imod af diverse firmaer, som har hjulpet os med det her, og som gør, at det hele det er gratis at komme ind og kigge på. Så du skal ikke have penge op ad lommen for at komme ud og kigge med hele familien. Det var da dejligt. For pokker. Det synes vi jo. Det er på lørdag, det foregår. Christian, lad os lige, vi siger altså Julemagervej skal man ind af, og så er det ude ved JP Groups område derude, det foregår. Hvornår fra og til? Jamen altså, porten åbnes kl. 16 derude, og så skal vi bare hygge os og have det sjovt. Se på nogle biler og få noget god mad og nogle gode tilbud i butikken dernede. Og så slutter det ved en 12-tiden, regner vi med. Så det er sådan hele deres arrangement, man kan komme ud og hygge sig med, eller fra eftermiddagen af, og så til midnat. Men mindre folk ikke vil gå hjem, fordi de det er klart, så må vi jo tage den op, hvis det er, at de vil blive længere. Ja. Altså, vi har jo også konkurrence ude på pladsen derude, netop med flotteste biler og med classic-biler og ting og sager, som vil blive kåret i løbet af aftenen. Og det er jo folk, altså dem, der kommer og kigger, det er jo dem, der vælger vinderne. Ja. Der er ikke dommer, det er folk, der kommer og kigger, der er dommerne. Ja. Så får de simpelthen stemmeseddel i hånden, sætter et par krydser, og så bliver de jo talt op i løbet af aftenen. Og så har vi overrækkelse i løbet af aftenen, så der sker lidt hele dagen. Brandvæsen kigger blandt andet forbi os, og laver lidt sjov i gaden, så der bliver lidt for alle, ikke også? Altså. Ja. Og så synes jeg også, jeg har set, at man kan sige, der er jo dem, der vil sige, at det kan godt være, at det er mænd, der er mest er vilde med biler, men der er også noget med, at biler og damer hører også lidt sammen. Der er ikke noget med at søde piger også? Jo, vi har jo vi har fået anskaffet os vores eget babe-team, ulønnede piger, som kommer simpelthen og gør dagen sjov for drengene, måske mest.
med noget car wash og noget fotoshoot med bilen sammen med dem. Så man skal komme ud og få sådan en laberdame til at ligge hen over fronten på det kan man. Ja. Mod selvfølgelig en lille betaling, men altså vi skal jo dække lidt. Ja. Men ellers så er de med på det værste, tror jeg. Her er det sjovt. Det går alligevel ikke mere udfordrende, end familien godt kan komme med. Man godt tage børnene med os. Altså, er det jer to, der har haft en hård chance med at skulle udvælge pigerne til det her babe-team? Fordi det er nogen skal jo gøre det. Ja, nogen skal jo gøre det. Ja, det har været en hård omgang. Ja, det var ikke en sjov weekend. Nej, det var hårdt. Ja. Nej, vi er 5 i crew i Race Team Viborg, og vi har alle sammen arbejdet hårdt på det her og fået det til at lykkes. Vi har lagt rigtig mange timer i det arrangement. Ja, rigtig mange. Så det bliver også spændende på lørdag, det hele ligesom kulminerer nu. Ja, det er lidt underligt, vi kommer dertil. Altså, det virker lidt underligt, at det er på lørdag nu. Vi har brugt så mange måneder på at planlægge alting, så det bliver spændende på lørdag. Ja, for pokker. Jamen, held og lykke med det i hvert fald. Jo, tak. Altså lørdag fra klokken 16, Viborgs største biltræf, og det er altså ude ved Audi og JP Group ude Julemagervej, man skal ind for at komme ud til det. Og som I sagde, gratis entré, så det er bare om at komme ud og kigge. Det er sikkert. Man kan ikke tabe noget på det jo. Det kan man ikke. Tak for det, Christian og Morten, og held og lykke med arrangementet på lørdag. Jo, tak. Lad os håbe, det bliver bravende solskin. Det håber vi på. Det håber vi. 14 minutter til Radio Nyheder klokken 15. Her er der Depeche Mode på Radio Viborg i Faktor 14 til 18.